Men dominante og recessive gener. I dit tilfælde, da vi alle er rødhårede, har vi valgt at tage udgangspunkt i dette. Her ses et skema med 2 rødblonde personer. Store R og lille r betyder, at de bærer et røde gen, men også har en anden hårfarve. Ved krydsningen vil man kunne se, at at i 50% af tilfældene vil få det måske, hvis vi nu siger, at det er en rødblond, det store R står for i det andet tilfælde, og så vil det 50% af dem blive rødhårede, da de har 2 A'er, som begge to er resistent eller recessive. For eksempel kan man se i mit stamtræ, at min mormor og morfar har henholdsvis lyst og rødt hår. Min far og morfar har lyserødt og sort hår, og det fører sig til lyserødt og helt rødt hår på min mors side, og på min fars side bliver det sort og sort hår. På den er så sort og rødt bliver så sort og rødt. Yes. I min familie, altså Nadjas familie, kommer det røde hår fra min mors side af familien, som er til venstre på billedet, og så har vi noget blondt hår over i min fars del af familien, som er til højre. Og det resulterer så i, at jeg har fået mit røde hår fra min mors side, må det så være, og min søster, hun har fået rødblondt hår. Derudover så har vi alle sammen blå øjne. Nej. Hernede ser jeg så i min families stamtræ, altså Lærkes, der kan man se, at det røde hår kommer fra min mors side af familien, hvor at min morfar har været bærer af det rødhårede gen, og min mormor nok også har været, fordi ellers ville min mor og min onkel ikke kunne have begge to have helt rødt hår. I min fars side af familien, der har vi både lidt lyst og noget brunt hår, men min far har blondt hår og rødt skæg, hvilket konkluderer i, at der må være et eller andet rødt gen på min fars side af familien. Både jeg og min bror har rød-blondt hår. Og som I kan se, har alle på min mors side af familien blå øjne, hvor de fleste på min mor eller min fars side af familien har både blå og brune øjne. Hvilket er lidt sjovt, fordi jeg nok er den eneste familie, der har grønne øjne. Egenskaber kan være kønsbundne. Det vil sige, at den givende egenskab binder sig til enten Y- eller X-kromosomet. Typisk X-kromosomet dog. Specielt ved en egenskab arvet ved et X-kromosom er, at recessive egenskaber hos mænd ikke kan skjules, da mænd kun har én kopi af X-kromosomet, og fænotypen bestemmes derfor af allelen på netop det kromosom. Dette resulterer i, at det hos mænd er hyppigere, at recessive X-bundne egenskaber kommer til udtryk. Et eksempel på en X-bunden egenskab er nedarvningen af rød-grøn farveblindhed. Her opskriver man i stammetavlen den X-bundne arv på en særlig måde. På figuren på skærmen er en stammetavle over videreførslen eller nedarvningen af rød-grøn farveblindhed bundet til X-kromosomet. Da arven er X-bunden vil man skrive X løft op i store F ved den dominante allel, og X opløftet i lille f ved den recessive allel. Ved Y-kromosomet noterer man ikke noget, da den nedarvede egenskab er X-bunden og altså ingen relevans har i forhold til Y-kromosomet. Og på figuren kan man som sagt se, hvordan nedarvningen og videreførslen af farveblindheden, rød-grøn farveblindheden, føres videre. På ydersiden af vores røde blodlegemer findes det, der hedder glykoproteiner, som er et særligt stof, som består af proteiner og kulhydrater. Glykoproteinerne er med til at bestemme, hvilken blodtype vi har. Ud af flere forskellige blodtypesystemer findes blandt andet AB0 og rhesussystemet. I AB0-systemet bestemmes blodtypen ud fra det 9. kromosom, og af dette gen findes forskellige udgaver. I opløftet i A, I opløftet i B og i 0. De to første udgaver, altså i A og i B, koder for hver sit unikke glykoprotein. Og den sidste i 0 koder ikke for noget, derfor også kaldet i 0. Den sidste udgave er også recessiv, hvorimod de første to, altså i A og i B, er kodominante. De koder altså begge de glykoproteiner, de koder for bliver altså begge dannet, hvis man har genotypen IA, IB. Samlet set er der i dette AB0-systemet 6 forskellige genotyper, altså 4 forskellige mulige fænotyper. Så findes der også rhesussystemet, hvor i dette system bliver glykoproteinet
kodet ud fra det første kromosom, og her findes stoffet i 2 varianter. Rhesus positiv, eller stor D, og rhesus negativ, lille d. Rhesus positiv er den dominante allel, og rhesus negativ er den recessive allel. Den dominante allel koder for et særligt overfladeprotein, hvor det negative, eller den recessive allel, ikke rigtig koder for noget funktionelt overfladeprotein. I rhesussystemet er der altså 3 mulige genotyper og 2 mulige fænotyper. Hvis man kender 2 personers AB0 og rhesussystem, blodtype, kan udspaltningsforholdene for deres børn udregnes. På skemaet ser vi et tælletræ, hvor der er taget udgangspunkt i et individ med IA, IB, D positiv, D negativ, og set hvilket udspaltningsforhold der kan dannes ved dette individs blodtype, hvilke kønsceller der kan dannes. Men med den Mendels første og anden lov vides det, at genernes fordeling af alleller ikke har nogen indflydelse på hinanden. Derfor kan der benyttes et tælletræ, som på figuren, til at danne et overblik over, hvilke type kønsceller 2 individer hver især kan danne, hvor på tælletræet tages der udgangspunkt i et enkelt individ. Mitose, det er den proces, hvor at vores celledeling sker. Og for inden at vores celle, der kan ske den her, altså selve celledeling, så skal den lave en kopi af alle kromosomerne, og det sker ved hjælp af DNA-replikation. Mitose har 4 faser, og dem kan vi se her på billedet også. Vores første fase ser vi herhenne, det er profasen, og i denne fase så bliver vores X-kromosomer, de bliver synlige, og ude for vores cellekerne, så begynder citriderne at bevæge sig hen mod cellekernen. Vores anden fase er metafasen, og her der bliver kernemembranen, som plejer at ligge herinde, den bliver opløst. Det gør så, at vores X-formede kromosomer, de ligger frit i cytoplasmaen. Centriolerne, de danner herefter sådan nogle tynde tråde, elastiske proteintråde, som hedder tendtråde. Herefter sætter tendtrådene sig fast på centromerne på hver kromosom, og metafasen afsluttes. Tredje fase er anafasen, og her der trækker tendtrådene, de trækker kromatiderne i kromosomerne fra hinanden og trækker dem mod cellevæg. Sidste fase kaldes telofasen, og i denne fase indeholder cellen altså nu et komplet sæt af kromatider. Rundt om disse kromatider dannes 2 nye kernemembraner, og der er nu, nu har vi 2 nye dattersæt. Nu er vi så tilbage til interfasen, hvor vi altså har 2 celler. Der skal fejl i mitosen. Mitosen findes der, eller sker der også fejl. Den fejl kaldes non-disjunction. Der er i første fase og i anden fase. Og det er anafase 1 og anafase 2. Den hyppigste fejl er, når 2 muterede datterceller fortsætter deres meiotiske deling. Det vil den ene deling få 2 kønsceller med en ekstra kopi af det pågældende kromosom, og den anden deling få 2 kønsceller af det manglende kromosom. Tilsvarende er der den hyppigste fejl i anafase 2, at kromatiderne ikke bliver adskilt korrekt. Begge søsterkromatider ender i den ene kønscelle, og den anden får ingen, som kan ses på billedet her. De fleste kromosomtalsmutationer er så skadelige, at zygoten ikke udvikler sig til et levedygtigt foster. For eksempel kan man se her i skemaet de forskellige syndromer, som står med hyppighed herude i siden, og kromosomtalsmutationerne ude til venstre. Den hyppigste kvindelige sygdom er Turner-syndromet, hvilket gør,
kvinderne sterile. Disse syndromer sker dog typisk i profase 1 ved fejl i overkrydsningen mellem kromosomerne. Der kan fx være mutation, som hedder længdemutation, hvor at et kromosom bliver for langt, og det bliver læst forkert. Der kan også være tale om translokationer, hvor genet går hen til det forkerte kromosom og læses forkert. Der er selvfølgelig også inversioner, hvor at de to gener bytter plads, og dette læses også forkert.